Jesus har givet os et af de største bud, nemlig at vi skal elske vor næste som os selv. Og hvis vi tænker på det, så er jo et foster et vordende liv. Og i den forstand egentlig vor næste, altså den allernærmeste. Og derfor skulle vi jo elske det nye liv, der udvikler sig, og ikke fjerne det. Abort og drab, ja, så enkelt kan det svares. Og mange mennesker kan ikke ligesom lide at høre tingene stille så drastisk op. Men fra undfangelsens øjeblik, det øjeblik, hvor sædcelle og ægcelle mødes, er det nye liv på vej. Og hele potentialet til det nye menneske er til stede i det øjeblik. Derfor, livet skal beskyttes fra undfangelsens øjeblik ind til den naturlige død. Vi skal heller ikke hjælpe mennesker på vej i den anden ende med eutanasi eller barmhjertighedsdrab, som er en forbrydelse. Og abort er en forbrydelse. Abort er drab. Abort er mor. Det kommer helt an på, hvornår man bestemmer, at livet begynder. Om det er den ene uge eller den anden uge. Og det kommer selvfølgelig også an på, om man, hvordan man altså, betragter et foster. Så nu er det jo, vi har en bestemt uge, der ligesom er skæring. Og jeg mener ikke, at hvis man, at abort er drab. Der siges her i 2. Mosebog kapitel 21, vers 22. Og i det tilfælde, at nogle mænd slås med hinanden, og derved dør til en gravid kvinde, om hun nedkommer, men der ikke sker nogen dødelig ulykke, skal der ubetinget kræves skadeserstatning af ham, efter hvad kvindens ejer pålægger ham, og han skal betale den gennem dommerne. Men hvis der sker en dødelig ulykke, så skal du betale sjæl for sjæl. Så der er også ingen tvivl om, hvordan Gud ser på abort. Man skal. Han kræver faktisk et liv for et liv. Jeg mener godt, man kan retfærdiggøre abort. Og jeg mener også i mange tilfælde, at det er det faktisk det bedste. Det er jo meget ulykkeligt, og det er det jo også for alle de kvinder, som får en abort. Men jeg mener også i mange tilfælde, at det er fuldt forståeligt og også til at retfærdiggøre. Ja, abort er for mig drab. I det øjeblik, at en sædceller og et æg har mødt hinanden, og livet er begyndt, så afslutter du livet, hvis du afbryder det. Og for mig er en abort et drab. Ja, i mine øjne er det helt klart drab. Der kan jeg ikke rigtig komme med nogen argumenter for at være anderledes. Jeg tror, at det sjette bud, du må ikke begå drab, inkluderer også den anden dimension, nemlig at vi skal værne om livet. Specielt også det svageste liv og livet i dens begyndelse. Og derfor, hvis du stiller spørgsmål så direkte, er abort drab, så må jeg sige ja til det, fordi jeg tror, at livet har sin begyndelse ved selve befrugtningen. Og jeg går endda så langt som at sige, at jeg nok vil mene, at det man for år tilbage brugte med hensyn til at have en spiral, hvor man hindrer ægget i at sætte sig på livmoderhinden, at jeg går faktisk så langt som at sige, allerede der er det et drab. Der er nogen, der lytter til det og ser det her,
ville have fået foretaget abort, og deres liv er fyldt måske med skyldsfølelse, til dem vil jeg sige, at det også er tilgivelse for den slags synd. Ja, det spørgsmål er jo relativt let at svare på, men meget vanskeligt at efterleve.